Hallo, alle sammen, og velkommen til den her unboxing video igen nu. For jeg har fået været ude i byen og købe et tastatur, som jeg fik øje på i Fono, som jeg godt kunne lide. Så det... Ja, nu viser det kraftigt mig. Og den koster 800 kroner. Og den er sgu beregnet til Windows 7. Og så også viste det XP, men det er der ikke nogen, der bruger. Puh. Jeg var inde i butikken, og jeg ville godt se, hvordan den ser ud, så... Den er lidt halvåben i forvejen, så unboxingen er lidt fail i dag, men skal I holde i det? Okay. Jeg synes, Razer er racistisk. Sort. Hvad fanden åbner han den her? Da-da! Fuck dig. Jeg har noget papir, som er så ikke blevet to stykker nu. Hvad? Spulse. Hvad fuck er det her? Åh, det fik også med til min mus, dengang jeg købte den her lille lort her. Lort her, så. Jeg har nogle stickers. Og der er to USB'er. Okay, lad os se, om vi kan få den her ud på et eller andet spøjs måde. Kasse, der væltes. Sådan. Kapis. Så er der lige nogle ledningværk. Jeg faktisk, der er to USB. Hvad sker der for det? Hvorfor er to USB? Han, hvad sker der for jeres indpakning? Hvad sker der? Det er så fucking træls. Jeg mangler en saks. I did it. Vi kan pakke lort ud. Og til damerne derude. Læg mig pakke ting ud for mig selv. Han med lang ledning. Hvem har brug for så meget ledning? Ja, ja. Men ja, udover de her to bøsse-USB'er, så ser det sådan her ud. Og der er makro, og der er seje farver. Så nu vil jeg lige prøve at sætte det til, og så kommer jeg tilbage, når jeg har fået det dårligt sat til. Så har jeg fået sat det i, og det ser mega fedt ud. Men ja, det er meget lille. Det er meget lille i forhold til den, jeg havde, og det er forskellige farver. Det er mega fedt. Og det sjoveste var, da jeg snart satte det til, så havde jeg lyst den første farve, det var pink. Så jeg tænkte på pink farve, og tænkte mig, shit, hvad fuck, hvorfor pink? Men så skiftede den til blå, og så blev jeg glad. Det her kommer jeg nok til at beholde. Det er i hvert fald blevet meget beskidt, kan jeg se. Men det skal ikke smides ud. Det er stadig brugt, så... Nu har jeg to. Jeg skal bare lige til at starte med. Skal vi ikke? Håber, at jeg bliver glad for det i fremtiden. Hvad gør jeg så? Så har jeg spildt 800 på ikke en skid. Men så siger jeg tak, fordi I så med. Og I må have det godt og passe på hinanden. Og vi ses.